Hvornår filmer den? Når den begynder at løbe. Hey! Nytårsaften, Frederik og jeg, vi har en lille overraskelse til jer alle sammen. Voila. Det er den her smukke satan her. Den er pil. Godt. Skal du have noget lighter? Ja. Hvor skal vi tænde den? Sæt den, hvor den skal tændes. Fordi tændstikkerne må ikke blive våde, de skal bruges til cigarstikker. Er du klar? Det ved jeg ikke. Hvor flygter vi hen? I er klar? Hvor flygter vi hen? Over broen. Jeg er klar til at filme. Hvor klar? Er det fint her? Jeg filmer. Ikke brug alle tændstikkerne. Løb! Woo! Fuck, man, den har malet hele... Fuck et brag, den malede jo hele græsmuren der med konfetti. Hvad synes du om dit værk? Slukker man den her?